Hej og velkommen til dagens video. I dag skal vi lave en lidt anderledes video. I dag har vi tænkt os at starte sådan en serie op på kanalen, som er sådan en efterskoleserie. Vi ved ikke helt, hvad serien skal hedde endnu, men et eller andet med efterskole, fordi vi begge to har været på efterskole. Og det er fordi, at mange skal måske på efterskole efter sommer, så vi tænkte, det kunne være fedt at give lidt viden omkring, hvad vi synes om efterskole, om vores ophold på vores efterskole. Ja, og om vi kan anbefale det. Ja. Jeg gik på efterskolen Grønsund, idrætsefterskolen Grønsund. Vi var 129, tror jeg, elever. Vi havde forskellige idrætsgrene. Jeg havde som mine favoritter havde jeg gymnastik, og jeg havde badminton, og jeg havde tennis, tror jeg. Det synes jeg var rigtig hyggeligt. Ja, man lærte nogle nye at kende. Ja. Jeg gik på Høng Efterskole. Hvor jeg tror, vi var 100 mennesker eller sådan noget på Høng Efterskole. Og det var sådan en efterskole for sådan rigtig mange forskellige mennesker. Det var ikke sådan en specialiseret, sådan for eksempel sport eller kunst og sådan noget. Ja, det var sådan alle mulige slags veje, man kunne tage. Hvor jeg var mest på det der medie og foto og sådan film ting. Ja. Man kan sige, ja, en efterskole, hvordan definerer man en efterskole? Ja, en efterskole, altså det er jo et sted efter 9. klasse. Du kan tage både 9. og 10. klasse på efterskole. På min efterskole var der både 9. klasse og 10. klasse. Det var der også på min. Så det er et sted, du kan tage hen for ligesom at møde nye mennesker og ligesom få større fællesskab og kendskab til andre. Kendskab til andre. Møde en masse nye mennesker og lære en masse andre slags personer at kende. Ja, personligheder at kende, ikke? Ja, og du bor der selvfølgelig, så er det forskelligt med at bo på firmandsværelse, tremandsværelse til enmands til tomands. På Høng Efterskole, der var det sådan, at man kunne bo alene, man kunne bo 2, man kunne bo 3 og man kunne bo 4 mennesker. Selvfølgelig kun piger sammen og drenge sammen, ikke? Ja, sådan var det også hos os, og så var vi var så delt op i sådan huse på vores efterskole. Så vi boede i sådan 3 forskellige huse, tror jeg det var. Det var PRR og G og Gule og så E og H. Ja, og vores efterskole havde også 3 afdelinger. Der var Borgen, fordi det var ligesom formet som en gammel borg. Og så var der Nora, og så var der Pau. Jeg boede på Pau. Ja. Og der boede vi hvad? 23, tror jeg. Ej, jeg er ikke sikker, men det var hyggeligt. Det var drenge og piger, og der var gang. Ja, på min efterskole var vi sådan, jeg tror vi var rimelig mange flere piger, end vi var drenge faktisk på min årgang. Så vidt jeg husker. Ja. Men der var sådan nogenlunde lige fordelt. Ja. Vi kan jo prøve at fortælle om hverdagen på vores efterskole. Altså, hvordan en dag kunne se ud på vores. Ja, skal jeg starte? Ja, på min efterskole var det sådan, at der var morgenmotion. Hvilket ikke lige er mig. Men det var sådan, at man klokken 7 om morgenen præcis skulle stå uden foran sit hus med gul vest på og skulle ud og gå en rute på lige under omkring 2 kilometer. Og efter man så har gået den der rute, så skulle man spise morgenmad eller gå i bad. Og klokken 8, så skulle man være oppe i sådan en stor fællessal, som er på skolen. Og så skulle man synge et par sange og sådan lige vågne op, ikke? Og så var der undervisning derefter. Og så var, og så tror jeg, at nogle dage, der havde man først fri klokken 6, var det i hvert fald på min. Hvor du så bare helt fri efter, hvor du kan være sammen med alle dine venner og veninder på skolen. Ja. Og der ligger selvfølgelig valgfag imellem den der dag, så det kan godt være, at det lyder totalt vildt, at man går i skole fra klokken 8 om morgenen til klokken 6 om aftenen, men det er jo sådan måske 4 eller 5 timer af dem. Det er jo sådan noget dance style eller mediefag eller noget, du i hvert fald går op i at lave. Ja, og på vores var det sådan forskelligt efterhånden, hvad man havde af fag og idrætsgrene og sådan noget, men en typisk dag, det var, at vi blev vækket 6:30, hvor vi lige skulle gøre værelset rent. Der var forskellige dage, hvor vi skulle gøre forskellige ting. Og så klokken 7 skulle vi ind i fællesstuen og sige morgennyheder, da de mente, det var en god dag at starte ting og starte dagen på. Det er klokken cirka 10 over 7, så går vi ind i spisesalen og spiser morgenmad. Der kunne være havregrød, der kunne være havregryn og cornflakes. Efter det så havde vi lige sådan, der var vi færdige sådan 7:30, og så skulle vi møde til time 7:15. Det kunne være, at der var nogen, der skulle op af idræt op i hallen. Det kunne også være, at der var nogen, der skulle over på selve hovedbygningen og have engelsk, dansk eller matematik. Ja, og det typisk havde vi timer til 5:45, og klokken 6 var det så aftensmad. Efter aftensmaden så kunne vi tage op i hallen og lave idrætsgren, eller vi kunne tage ned til havnen, eller
forskellige ting. Ja, så det er nogle lange dage på en efterskole. Ja, men du kan sige, altså jeg havde rigtig mange fritimer, da jeg ikke havde så mange fag, men Nej, du havde ikke tysk og jeg havde ikke tysk og fysik, men der havde jeg havde engelsk, jeg havde matematik, og jeg havde dansk, og jeg havde gymnastik, og jeg havde tennis, og jeg havde badminton. Hvilket synes jeg var passende, da du også havde tid til at lave lektier, og du havde tid til at være sammen med dine venner. Ja, der havde jeg så dansk, engelsk, matematik og tysk, hvor jeg så følte, altså tysk var jo et valgfag, når man er 10. klasse, som vi begge to var. Men der valgte jeg så tysk til at føle måske, at det tog meget af min tid. Men det er jo så op til en selv, om man har lyst til at tage 10. klasses niveau i tysk. Og så skal man, eller jeg var i hvert fald op til tysk, men det eksamen også. Ja. Vi boede på sektioner på min afdeling. Det vil sige, at der var en sektion i en seng og et skrivebord, og så var der en seng og et skrivebord herover, og så var der en lille gang, og så var der et toilet, som man var fælles om. Og jeg startede med at bo sammen, hed Sara. Ja, rigtig sød, virkelig sød roomie. Men første aften rykkede vi allerede sengen ind på det ene værelse, da vores husmor, som det hedder, sagde, at vi skulle prøve det. Ja. Og nogle uger efter, så fik vi en ny, som hedder Elin. Hun er fra Færøerne. Virkelig sød og sjov. Hun kom ind til os, da vores huslærer mente, at hun ville falde godt til hos os. Så blev vi lige pludselig til en tremandssektion og skulle dele os om et toilet og 3 piger. Det kan godt være en udfordring, men vi klarede det. Ja. Med mig, der var det sådan, at jeg startede op på et tomandsværelse sammen med en, der hedder Signe. Og vi boede sammen til jul, tror jeg. Det var omkring jul. Og så var det sådan, at hele skolen ligesom skulle skifte rundt og sådan nogle ting. Og der skiftede jeg roomie til en, der hed Sara. Hvor jeg så kom på et nyt tomandsværelse. Vi skulle også skifte, jeg tror det var lige før efterårsferien, skulle vi også skifte rundt på, om vi ville bo sammen med nogle nye. Der var ikke nogen, der fik lov til at gå ud af rummet, før vi alle var enige om, hvem de skulle bo sammen med. Da jeg desværre blev syg den dag, så var det lidt svært at følge med i, hvad der skete, men jeg stolede på mine roommates og roomie, og hvad man nu kalder dem, at de ikke skiftede ud, da vi klingede rigtig godt sammen. Dog var vi vidt forskellige, da de havde nogle andre venner på efterskolen, og jeg havde nogen, og så var det også med min sidste roomie. Det var også sådan, vi havde også ligesom forskellige, interesser og venner, og vennekredsen var lidt forskellige. Men alligevel, der var vi jo sådan fælles, når vi så endelig var sammen, ikke? Og havde noget sammen. Ja, nu har vi snakket lidt om vores efterskole, og vi tænker, at I meget gerne må stille måske nogle spørgsmål med. Hvis I kunne være interesseret i at vide mere om efterskolen. Ja. Og så har vi tænkt selvfølgelig, fordi det her er en serie, at så kommer jeg tænker, at der vil komme 2 mere afsnit end det her. Ja. Ligesom et til at starte det, og et i midten, og et i slutningen. Ja. Husk at like den her video, mener jeg. Og husk at subscribe, hvis I gerne vil se de næste efterskolevideoer også. Ja. Så vi ses. Ja, vi gør. Hej. Hej og velkommen til dagens video. I dag skal vi lave en maj-favoritter. Ja. Og vi har delt den op i kategorier.